Jamen, så er vi fuld i gang med vores Running Money Shoot. Der vågnede op til morges med brand ude i en lejlighed i mit lejlighedskompleks. Og det resulterede lige, at vi ikke rigtig kunne komme ned i min opgang og hente alt vores kameraudstyr, så vi har skulle være lidt kreative med det. Derefter gik jeg hen for at skulle hente en minibus, vi havde lejet, hvor der var sket en fejlstilling. Så nu kører vi rundt i en kæmpe varevogn i stedet for. Vi er på Running Money Shoot. Jeg er Peter, producer. Det bliver fucking fedt i dag. Nu er vi ved FX-team, hvor vi har lejet vores jagtgevær, som vi skal bruge til vores jagtscene her senere i dag. Jeg arbejder i FX-team. FX-team laver special effects til filmbranchen. Røg, ild, regn, snevær. Ja, nu har vi fået vores gun, og det bliver pisse fedt, så nu skal vi bare ud og... I'm one of the producers. We're at the ping pong place, about to shoot some cool ping pong shots. I'm Will, and I'm here as an assistant producer, and I'm also doing some stills, you know, it's gonna be fun. Hej, mit navn det er Rosa Emma Hansen, og jeg er statist i Rones musikvideo. Running Money her. Vi er på set, og jeg skal have det her fucking grimme hopperen på. Rigtig useriøst, så må held og lykke. Laver lys. Jeg kan brænde mine fingre. Det er rigtig dejligt. Jeg har glemt mine handsker. God dag i dag, kan jeg fortælle. Valdemar, der lige står og hiver lidt stativet her. Jeg er træner her i Brøndshøj, og skal være med her i dag, og sørge for det hele. I hvert fald spiller med det bordtennismæssigt. Skud ud, Dirk og Dirk. Det er fucking fedt det her. Jeg vil gerne have det til min egen collection. Dirk, hvis du ser med, det er pit. Jamen, han har det. Film mig, fuck mig. Du kan ikke. Det er meget rart. Jeg har aldrig set så flot borstand. Har du det? Jeg er et stærkt borst. Vi er hos specialtandlægerne i Sjælland, og vi er kendt for at være rigtig søde ved vores patienter, og vi er selvfølgelig de bedste. So we are at the Polish supermarket, or then Polskie Kolben, and we're gonna shoot inside where Rose is gonna work there and Ronnie is gonna enter the place. 6 timer inden. Skud ud, skal jeg lige sige, til label, Mønten Records. Og skud ud Farfar, og skud ud Benz, som også er produceret. Jeg mødte Farfar klokken 2 om natten, helt random på Nørreport, og så drak vi os. Jeg var stiv. Det kunne ikke lige se, hvem det var i starten, men så har vi arbejdet sammen siden. Det var meant to be. Vi er midt ude på en mark. Piggy Blondes. Vi skal skyde en hest. Se her. Proof. I troede ikke, jeg mente det. Så kommer jeg til at skyde dagen. Det er også fint. Nej, den er fake. Den er fake. Vi skal ikke skyde heste. Bare lige så alle ved det. Ingen dyr er kommet til skade under de her optagelser her. Andet end vores Mariehøen her. Yeah. Skal du have stiletter på? Ja. Mariehøen med stiletter, det sidste. Vi er klar til at skyde Running Money's scene, hvor han skal ud og jage. Og så dukker vores skønne Rose op i den her scene som en Mariehøen. Glæder jeg til at se det. Det her, det er hunting cam. Vi er på jagt. Vi skal ud og fange nogle dyr, og det bliver rigtig spændende. Vi skal bare viske lidt, fordi de har hårene lidt nøjere. De er for tæt på nu. De kommer alle for tæt på. Den der, den ligger der. Det er hunting cam. I'm back with the hunting cam. And, Rika, it's pretty scared over there. Hey, fætte. Fuck, den er tæt på, den der jo. What's up, mate? Og Ronny, han ser scared as fuck ud, man. Nu er vi på hunting camp, og vi er ude sammen med alle de behårede køer eller bisserne. Og fuck, det er de fucking store, og de har en kæmpe fucking horn. Det er Bear Grylls fucking survival der. Vi blev simpelthen nødt til at gå fra locationen, fordi vi blev for bange for dyrene. Ronny, kom nu! Ronny, de vil bare... Ronny! De vil bare gerne være med i musikvideoen. Jeg har sagt det til dem. Kom. Så er det sgu dag 2. Vi skal ind i døren. Vi skal videre. Og det bliver rigtig dejligt. Er vi lige blevet låst ud dag? Vi er på vej ned i det her basement. Vi skal lave sådan en drug scene. Rose kommer til at være sådan en drug lord, der sidder og sådan... Og så kommer Rune gå ind som en customer, og så buy drugs. Dag 2, hvad så, Ronny? Vi bricked up.
Velkommen til Amager Kung Fu Skole. Amager Kung Fu Skole har eksisteret i 35 år. Jeg har trænet i 45 år. Det er mange år. Det er en af de højere graduerede, jeg har hernede. Jeg er 12 år, og han træner hernede. Det er ham, jeg gerne vil bruge til videoen. Han er en frisk ung mand. Vi glæder os super meget til at se, hvad der er for noget, og det er super fedt. Nu skal vi i gang med at skyde vores allerførste skud med Ronny og Arthur, som han har trænet med den sidste halve time i hvert fald, og har lært en masse fede tricks. Det bliver fucking spændende. Nu er vi bare ude på Amager Strand, hvor vi skal filme vores Baywatch-scene. Vi er måske lidt bange for, at der er mange mennesker derude stadigvæk, fordi det er virkelig god dag i dag. Normalt så kan vi rigtig godt lide solskinsvejr det hele, men når man skal på stranden og skyde, er det faktisk lidt halvigere til. Ronny er lige i gang med at varme lidt op til sin næste scene her. Det er pive fucking koldt på stranden. Hvor koldt er det, Ronny? 9 grader. Jeg kan love dig, at det er mega koldt. Jeg har løbet de sidste 5 minutter derude i det der vand. Så hænderne, jeg holder håndklædet klar til ham. Tæt sig en gang, vi skal have skudt performance-skud med Rune ud i vandet, og han er totalt koldt, og det er totalt hektisk, men det går godt, det er dejligt, det er dejligt. So we are at the KU, it's a Copenhagen University, we're gonna study in the library, that's definitely what we're doing, and shoot a few nice scenes that are gonna connect the whole video. Jeg er her i dag, og jeg skal spille rigtig super. Og det er jeg jo også i virkeligheden. Men den her musikvideo, jeg skal være med i, han er ude på et sidespor. Jeg skal holde ham i ørerne, skal jeg. Jeg hedder Dirk. Jeg har et lille designfirma, der hedder Dirk Idyl, hvor jeg sidder og syr og designer mine egne ting og laver mange sådan one out of ones og custom orders og sådan noget. Og holder det meget lokalt produceret, så det er mig, der laver det hele. Og så har Rune noget af mit tøj på til det her shoot her, så det er mega fedt. It's been two very fucking long days, oh, yes. But we're done, and it's a wrap. Yeah. It's been awesome, great, 8 locations, 2 days, so many fucking hours. awesome, we were on time. Kinda on time, I think we did it very good, and I'm proud of what we did here, and I think it turns out to be a very good production. Subscribe to Palm Pictures.